Brille, han har fået rengøringsvanvid igen. Brille, kom nu. Vi skal i gang. Hej, og velkommen til mit sørøverskib. Jeg hedder Onkel Reje. Og jeg hedder Brille. Ja, det gør det nemlig. Brille, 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 Brille. Hvad så, Onkel Reje? Nu skal jeg vise dig, hvad mormor hun har lavet til mig. Prøv at se her. Det er vinger. Ej, det ser jo næsten ægte ud. Ja, nu skal vi bare se, om de kan bruges. Bruges til hvad? Ja, til at flyve med, selvfølgelig. Er du sikker på, det er en god idé? Altså, tror du hovedet, de kan holde? Jo, det tror jeg da. Hun lavede dem af voks og ægte fuglefjer. Men er det ikke ligesom ham Ikaros, som fløj for tæt på solen og faldt ned og døde? Nej, jeg kender ikke nogen, der er Ikaros. Og jeg flyver slet ikke helt op til solen. Det gider jeg da ikke, fordi mig selv skal passe med vingerne. Nå, nu skal du lige se løg på en lang kål. Så tager jeg en tur. Så, nu sidder det vist godt nok. Det er jo bare en lille flyvetur. Er du klar, Brille? Pas nu på, Onkel Reje. Brille! Brille, se, jeg flyver! Bask, Onkel Reje, bask! Bask med vingerne! Pas på vogn! Onkel Reje, kan du ikke bruge dem som svømmevinger? Jo, det var da en god idé, Brille. Og så skal vi vist til i gang med Onkel Rejes sørøvershow. Brille og sørøver Jørgen. Kaptajn Alex og Brian, Ronaldo og de sure sokker. Og kong Neptun, kannibalen og den skækkede havfru. Onkel Reje! Onkel Reje! Ja, hvad er der, Brille? Kan du se hende? Nej! Jeg kan kun se hav. Jeg prøver lige det andet øje. Nej, jeg kan stadigvæk ingenting se. Det var da mærkeligt. Hun skulle med på skattejagt. Brille, brille, brille. Au, for søren. Jeg kan se hende. Hun er på vej. Hej, hej. Så er hun der. Det er Suki, og hun skal med os på skattejagt i dag. Onkel Reje, skal vi så ikke få hævet Suki op? Nå jo. Det skal vi da, Brille. Hej, Suki. Hej, Brille. Velkommen ombord. Tak. Hej, Suki. Hej, Onkel Reje. Au. Hej. Havde du en god sejltur? Ja. Åh, det er dejligt at høre. For ved du hvad? Nogle gange er der nogle børn, der prøver at sejle ud, som aldrig når frem. Ej, hvad er det for noget fisk, som jeg aldrig hørt om? Jo, de har aldrig nået frem til at fortælle om det. Hvor de blev af, er der ingen, der ved. Det er bare gæs. Yep. Selvfølgelig kom de frem. Det er derfor, vi har badekarret. Jo. Ved du hvad, Suki? Jeg har fortalt Brille, du er helt vildt god til at snakke engelsk. Det er jeg også. Ja, det er det nemlig. Prøv at sige candyfloss på engelsk. Candyfloss. Nå, det er jo det samme. Prøv at sige popcorn på engelsk. Popcorn. Nå, prøv at sige hotdog. Hotdog. Det er jo det samme som på dansk. Nå, kan du ikke prøve selv at sige noget på engelsk så? Nej jo. Hello, my name is Suki. I'm 7 years old. Hello, my name. Det lyder sjovt. Jeg kan faktisk også sige noget på engelsk. Ja. Vil I høre? Hello, my name is Brella. Jeg forstod godt det første. Det betyder hello. Nej, hello betyder goddag. Jeg synes mere, det betyder hello. Hvad siger du? Goddag er rigtigt. Nå, jo. Men det skal ikke skille os ad. Hov, ved du hvad jeg siger? Du har taget landkrabbetøj på. Det går ikke, Suki. Vi er jo på sørøverskib. Prøv at se her. Ved du hvad det er?
Nej. Det er tryllekrudt, men det lugter forfærdeligt rød næg, så du skal have popper i næsen. Ja. Brille. Så du får lige næsepropper i, okay? Sådan der. Kan du lugte noget? Nej. Det er godt. Er du klar? Tada! Så Suki, du ligner nogle rigtig søde røver. Ja, det gør jeg faktisk. Er det ikke rigtig Brille? Jo, det er rigtigt, men nej, det, krudt, det lugter nok grimt. Ja, det gør det godt nok. Oh, Brille, har du ikke en fiskefamilie, du skal vaske? Nå jo, men nej, det er næsten helt glemt. Så. Det er Brille. Han har lovet en helt fiskefamilie at vaske det ved skældshampoo. Ja. Hej, Anton. Ja, ja. Så, og bag ørerne. Sådan der, ja. Det var godt. Vi ses dog. Rolig, rolig. Så Suki, velkommen til Okulajes fiskebutik. Se, hvad jeg har lavet til dig. Et fiskeskib. Er det ikke flot? Jo, det ser ret sejt ud. Ja, det er det nemlig også. Så var der også en fisk, der slap for at blive vasket i skældshampoo. Kan du lide rå fisk? Ah, ikke rigtigt. Har du slet ikke lyst til at spise den så? Nej. Jeg kan faktisk heller ikke lide rå fisk. Skal vi ikke heller spise noget tyggegummi? Jo. Frem med lappen. Værsgo. To stykker til dig, og tre stykker til onkel Reje. Må jeg ikke have taget det her ud? Nå jo, det er jeg glemt. Bare tage dem ud. Vi skal ikke bruge dem til noget mere. Fisken lugter godt nok lidt dårligt, gør den ikke det? Det er der ikke noget, lad os komme af med den. Så, så den der, whoop, væk med dig, fisk. Og goddag til der. Ved du, hvad det er? Ja, det er et skattekort. Ja, det er nemlig. Et ægte skattekort. Og ved du, hvem det her det er? Ja, det er en Laban. En Laban? Nej, det er det godt nok ikke. Jo, det er det faktisk. Det er Laban. Men han hedder Sørøv Jørgen. Og ved du hvad? Der er en hemmelig besked til os. Prøv at puste på ham. Øv, der er nogen, der har taget min sørøverhat. Jeg faldt i søvn i bussen mellem Herning og Korsør. Og da jeg vågnede, var den væk. Den, der køber en ny sørøverhat og bringer den til mig, får min sørøverskat. Den er fyldt af guldpenge af ægte chokolade. Ah, hørte du det? Guldpenge af ægte chokolade? Som jeg ser det, så kan vi den sidde her og snakke om heavy metal. Eller vi kan tage på skattejagt. Hvad synes du? Skattejagt. Skattejagt, det synes jeg også. Brille, så letter vi anker. Vi skal på skattejagt. Javel, kaptajn. Jeg elsker at være på skattejagt. Men for at vi kan få skatten, bliver vi nødt til at købe en ny sørøverhat til sørøverjørn. Ved du hvad? Nu skal vi ikke sejle ret lang tid længere, før vi er der. Og nu, så er vi jo. Kan du se den der valg, der er på skattekortet? Ja. Det er faktisk ikke nogen helt almindelig valg. Det er nemlig en butik, klædt ud som en valg. Og kan du gætte, hvad man kan købe i den butik? Sørøverhat. Ja, det kan man nemlig. Det er nemlig en svømmende hattebutik. Og der skal vi ned nu. Brille! Frem med dykkermaskerne! Javel, kaptajn! Suki, pas på. Suki, må jeg spørge om noget? Ja. Kan du finde at vinke under vandet? Ja. Må jeg prøve at se? Ja, ja, det var godt. For hvis du ser en kæmpe stor hval, så skal du bare vinke til den. For så bliver vi nemlig spist. Det er den eneste måde, vi kan komme ind i hattebutikken på. Tør du det? Ja. Det var godt. Jeg sted med dig. Vi ses, Brille. Jo! Kan du så med cykelsmeden, der vil bide af hånden af en cykelslange? hallo? Vi har fået kunder. Ja, det har vi da også. Det sagde du også i går. Ja, okay. Nå. Hvad skulle det være?
Vi vil gerne købe en sørøverhat. Hvad? En sørøverpat? Vi sætter ikke patter over. Nej, en sørøverhat. Vi tager bare gas på dig. En sørøverhat, siger du. Øjeblik. Ja, der var den. Er den i hatæsken? Ja. Nu, hvad koster sådan en bandit så? En knaldgod vittighed. En knaldgod vittighed. Sådan en kan jeg. Prøv at høre. Hvorfor var der helt mørkt hos grønthandleren? Det ved jeg ikke, du. Det var da, fordi grønthandleren havde puttet de forkerte pærer i lampen. De grønne, dem jeg spiser. Forstod I det? Jo, men det var en dårlig vittighed. Nå. Sørøverhatten koster en knaldgod vittighed. Nå, Suki, gav du en? Ja. Må vi høre den? Ved I, hvad forskellen er for en fryser og en elefant? Nej. En elefant kan godt fryse, men en fryser kan ikke elefant. Ja, den var knaldgod, den der. Sørøver han, det er jeres. Nå, får jeg så ikke noget for min dårlige vittighed? Nej, men du kan få vittigheden tilbage. Det vil jeg gerne. Okay. Hvorfor var der helt mørkt i grønthandleren? Ja, det ved jeg ikke. Fordi grønthandleren havde skruet de forkerte pære i lampen. Det var jo ikke sjov. Nå, nej. Nej, det var den der faktisk ikke. Nå, kom Suki. Vi skal videre. Ja, hej. Hej, hej. Ja, hej, hej. Nå, jeg smutter du. Jeg skal i biffen. Nå, må jeg ikke komme med? Nej. Nå. Brille! Så sætter vi sejlene! Javel, kaptajn! Så, nu har vi en ny sørøverhat til sørøver Jørgen. Men før vi kan aflevere den til ham, skal vi forbi Kong Neptun, der vogter havet ud for sandbunken. Hey, kan du se noget? Nej. Ja, det kan jeg heller ikke. Kan jeg vide, om jeg er ved at blive blind? Synes jeg ser blind ud? Nej. Ja, det var da heldigt. Jeg synes, jeg kan høre nogle boble rundt nede i vandet. Jeg tror, det er Kong Neptun. Ved du, hvem Kong Neptun det er? Nej. Nå, så prøv at høre her. Kong Neptun er havets konge. Så det er ham, der bestemmer over alle fiskene, skibene og søuhyrerne. De gamle romere og folk fra Herning troede, han var en gud, men nu ved man, at Gud ikke bor i havet, men oppe i himlen sammen med julemanden og deres fælles hund Marianne. Kong Neptuns livret er delfiner, som man spiser med sin store gaffel, også kaldet for en træfork. Hvis Kong Neptun stopper et skib, skal man bestå en særlig prøve. Man skal kaste 5 fisk, hvor mindst 4 skal ramme ind i Neptuns store mund. Og hvis det ikke lykkedes, så smadrer han skibet, og alle mand bliver nødt til at svømme i land. Kong Neptun kalder prøven 5 fede fisk. Og hvor tror I så, I skal hen? Prøv at sige til ham, at vi skal hen til sørøverjørn med hans sørøverhat. Vi skal hen til sørøverjørn med hans sørøverhat. Med hans sørøverhat, siger du? Er det man for at bytte den til en sørøverskat? Ja, hvordan kunne du gætte det? Ja, fordi I ligner to, der skal på skattejagt. Nå, gør vi det? Ja, det tror jeg. Ja, det er jo det, jeg siger. Men før I får lov til at komme forbi, skal vi lege 5 fede fisk. Åh, nej. Jo. Her har I 5 fede fisk. Tak. 5 fede fisk. Hvis I kan kaste mindst 4 fede fisk ind i munden på mig, så får I lov til at komme forbi. Men hvis I mislykkes, så smadrer jeg skib og tager sørøverhatten. Og så er det mig. Nej, der får sørøverskatten. Ja, det bliver svært. Helt for gas først. Det var det der.
Hvor blev den af? Det var den dumme måge, der tog den. En måge? Skal jeg smadre dit skib med det samme? Nej, nej, skal han vel, Suki. Prøv at se her. Nu er altså kun 4 fede fisk tilbage. Og hvis vi ikke rammer med dem alle sammen, så kommer Neptun og smadrer vores skib. Jeg tror, det bedste er dig, der kaster nu. Ja. Værsgo. Yeah! Godt kastet! Har du arbejdet på en fiskefabrik? Nej. Nå, det kunne man altså godt tro. Her. Yeah! Hvor meget salt? Hvor er du god til det? Det var godt, det er dig, der kastede, tror jeg. Her er en fisk mere. Prøv at se. Nu er der kun én fisk tilbage, og det betyder, hvis du rammer, så får vi et oversejl forbi. Men hvis du ikke gør, så dør vi. Goddag, goddag. Lad os gå. Ja! Ad, du har fedtet fingre. Det må jeg nok sige, onkel Reje. Den unge sørøver kaster meget bedre end dig. Men det siger måske heller ikke så meget. Nej, det gør det måske ikke. Men jeg kan til gengæld gå på hænder. Prøv at se her. Forstår du den? Ja, det er flot, onkel Reje. Nå, men fortsat god skattejagt. Brille! Så kan du godt lidt anker! Javel, kaptajn! Så. Nu må vi håbe, at sørøverjørn er der, så vi kan få sørøverskatten med alle guldpengene af ægte chokolade. Hvad så, Njokken Rej, der kommer der jo? Ohoj, sørøverjørn. Ohoj. Nå, og vi har sådan en bedre pebermakrel, der har. Jeg hedder Suki. Suki? Jeg kendte engang en vægtløfter, der hed Suki. Hun var så stærk, hun kunne løfte en bil. Men det var legetøjsbiler, hun løftede. Og de vægter, hun løftede. Det er jo brevvægt. Så må man godt nok stærkere. Ja, og lugt til. Det kan man noget om. Nej, det er gas, det er gas. Suki, hun har noget til dig. Åh, det skulle blive andet vandsøver, hat. Jo, det er det faktisk. Hey, tak for det. Og så vil vi gerne have skatten, ja. Ja, skatten, ja. Hvad gør vi sådan? Det er en damehat. Skal jeg hukke røde dame med svær? Nej tak, jeg skal hjem og have aftensmad lige om lidt. Ja, det skal jo nemlig. Og så skal man bruge sit hoved, jo. Ja, det kan være noget om. Hvad? Hvorfor så ikke skatten? Nej, den her hat kommer aldrig op på mit hoved. Ikke bare en gang imellem? Aldrig nogensinde. Det er den grimste hat, jeg nogensinde har set, det her. Ah, jeg synes, den er meget ben. Det tror jeg simpelthen ikke på, du gør mig. Hvorfor bytter I ikke bare så hat? Det var da en fantastisk god idé. Helt med en sørøverhat, unge dig. Med sørøverhat? Mm. Ah. Du vil gerne have skatten, vil du ikke? Jo. Jo. Nej. Og med fjer det hele. Ja, og blomst. Så Jørgen, hvad er klokken? Hvad siger du? Hvad er klokken? Om jeg kan holde mig på modden? Nej. Har du spist tårten tårten? Hvad for noget? Nej. Hvad er klokken? Nå! Den er lige lidt spisetid. Spisetid? Så skal jeg hjem og aftensmad. Ja, det er nemlig rigtigt. Vi ses. Hej, hej. Ja, jeg sidder med dig. Hallo. Hvad med skattekisten? Nå ja. Vi skal have skattekisten. Vi skal da. Ja, vi da. Sådan der. Åh, oh, hun er jo afsted med dig. Sådan der. Ja, hej, hej. Åh, oh, ja. Flotteste fyr på øen. Og det siger ikke så lidt. Hvad så? Hey, skal du klatre på min hat? Skal jeg hugge hovedet eller med besvær? Hvor var det? Hej, Suki. Hej, Brille. Ej, så fik I skatten, hva'? Ja. Sådan. Takket være Suki, så fik vi skatten. Og jeg fik en ny hat. Suki, skal vi ikke prøve at åbne? Jo. Du gør det. Wow! Vi er rige!
Guldpenge af ægte chokolade. Suki, ved du hvad? Jeg kan faktisk bede lidt krigspenge. Vil du ikke have dem? Jo, tak. Det var da godt. Så ses vi i næste uge til mere sjov ballade i Onkel Rejs Sørøv Show. Ej, ej. Er der et bad? Hvad var det, Brille? Au! En skipper sejler skibet, en matros strækker tov. Vi plyndrer kun de rige, når vi tager på rov. En sabel hugger hoveder, en kanon fyrer den af. Vi synker kun de skibe, der har kedelig flag. En gamle pirat, han går planken mod og vinker før han. Som en våd fantasi. Jomfru koger sovsen, som man spiser med ski. Vi elsker hende stiller, som man ikke kan se. En havkat spiller guitar, en makrel spiller bas. Når søstjernerne spiller deres sørøv og jazz. Min gamle pirat, han går blanken mod alala, og vinker før han. Som en våd fantasi. Og bølgen den synger om skibet der gynger, så smuk som en glemt melodi. Og morerne glatter til søgongens latter, så sjov som en